Depend Gel Lak er en ny generation neglelak, der hærder i LED-lampe og giver et lakresultat, som holder i 2 til 3 uger. Lettere at påføre end en almindelig neglelak, giver en stærk overflade med permanent højglans. Ingen tørretid. Lakken er helt tør, når behandlingen er færdig. Dine negle beskyttes og vokser sig stærke og fleksible med lakken. Også glimrende til tåneglene, med et lakresultat, der holder længere end på hænderne. Let at tage af. Husk dette, inden du starter. Læs om hyggeligt helbrugsanvisningen igennem, og have alle produkter og alt tilbehør foran dig, før du påbegynder behandlingen. Hvis du stadig har lak eller lakrester på dine negle, tag lakken af med Depend neglelakfjerner. Inden du påfører Depend Gel Lak, filer du dine negle til den ønskede form og længde, og skubber forsigtigt neglebåndene tilbage med manikyrpinden, hvis det er nødvendigt. Små tips til påføring. Start med den ene hånds 4 fingre, det vil sige lillefinger til pegefinger. Udfør alle trin i behandlingen på disse 4 fingre, og gør herefter det samme på den anden hånd. Afslut med begge tommelfingre sammen, og udfør alle trin. Vigtigt! Sørg for, at du vitterligt har alle fingre under LED-lampens lys, fordi det kan meget let ske, at lillefingeren eller langfingeren stikker lidt udenfor, og der kan hærdningsprocessen blive dårligere. Undgå, at gelen kommer i kontakt med huden. Hvis du har fået gel-lak på huden omkring neglen, skal dette fjernes inden hærdning. Sådan gør du. Fugt en bomuldspad med Depend rengøring før og efter, og rengør neglene omhyggeligt. Lad neglen tørre i ca. 30 sekunder, så den er helt tør. Rør ikke ved neglefladen, efter at den er rengjort. Påfør et tyndt lag Depend Gel Lak basis. Hærd i 30 sekunder i LED-lampen. Herefter påfører du et tyndt lag Depend Gel Lak farve. Hærd i 30 sekunder. Påfør endnu et tyndt lag Depend Gel Lak farve. Og hærd i 30 sekunder. Påfør et tyndt lag Depend Gel Lak top. Og hærd i 30 sekunder. På nuværende tidspunkt har du stadig en lidt klæbrig overflade på neglen. Fugt en bomuldspad med Depend rengøring før og efter, og foretag en top finish rengøring, som bringer den flotte glans frem i gel-lakken. Nu gør du det samme på den anden hånds 4 fingre, og til sidst begge tommelfingre sammen. Du er nu færdig med behandlingen, og har en holdbar lakering med højglans, som holder i ca. 2 til 3 uger. Når gel-lakken skal tages af, anvender du Depend Gel Lak Remover. Du finder flere oplysninger i den folder, der ligger i det obligatoriske startsæt. Depend Gel Lak serie indeholder 24 forskellige farver. Gå ind på Depends hjemmeside for at få flere oplysninger. Held og lykke med lakeringen!